Lad os prøve at se nærmere på, hvordan man kan lave en bedre approximation af en funktion end bare en linearisering. Og det kan vi gøre ved hjælp af noget, der hedder talerpolynomier. Udgangspunktet er, at man har en eller anden funktion f af x, og man vælger et punkt x0, man gerne vil approximere funktionen omkring. Ved linearisering, der har vi, at vores linearisering den bliver vores funktionsværdi anvendt på x0, altså på det punkt, vi lineariserer omkring, ganget med, eller hvor til vi lægger den afledte af funktionen, også i x0, gange med, hvor langt vi er gået væk fra x0 i det punkt, vi skal finde den lineariserede værdi for. Altså den her x minus x0. Og ved at bruge det her udtryk, så opnår vi, at funktionsværdien i det her punkt er det samme som vores lineariseringsværdi i det punkt, man udvikler omkring. Og tilsvarende har vi, at den første afledte at den funktion, vi ser på i punktet x0, er det samme som den første afledte i vores linearisering omkring x0. Og hvis vi så tager højere og højere ordens afledte her, så linearseringen den bliver bare 0, fordi det er en ret linje, så den har ikke en anden afledt har den, men den er værdi 0, og tredje afledte er også 0 osv. Så vi vil se, om vi kan finde en ny funktion, som vi kalder for p af x, som opfylder at for den funktion, vi ser på, og det punkt, vi ser på, at funktionsværdien i den her punkt, det er det samme som den approximerende polynomie i det her punkt, at den afledte af funktionen, vi ser på, er lige med den afledte af det approximerende polynomie i det her punkt, og sådan kan vi fortsætte. Og nu skal jeg lige have skrevet tingene rigtigt op her. Og der er ikke noget naturligt sted at stoppe her, så det er et spørgsmål om, hvor mange led man gerne vil have, den passer med. Har man kun de to første led med, så er vi fat i en linearisering. Altså vi får en ret linje. Har vi de tre første med, så får vi en parabel. Og har vi de fire første led med her, så får vi en fjerdegradsligning. Eller fjerdegrads polynomier. Undskyld, tredjegrads polynomier. Og lad os så prøve at se på, jamen, hvordan kan vi egentlig bestemme de her funktionsværdier. Og det første vi gør, det er at gætte på, at den her funktion p af x kan skrives som en eller anden konstant af 0 plus en anden konstant af 1 gange med. Og så skriver jeg den lige på en måske lidt mærkelig måde, men jeg skriver x minus x0 plus, fordi jeg vil gerne bruge lidt samme notation, som vi har heroppe for linearisering, med at vi har funktionsværdien, og så den første afledte gange med et eller andet plus, altså hvor langt vi er gået væk fra det punkt, vi har approximeret omkring. Og så vil jeg have noget med den anden afledte, og hvor langt vi er gået væk fra det punkt, så der har vi a2 gange med x minus x0 i anden, og vi tager lige et tredje led med herop, a3 gange x minus x0 i tredje plus, og så har vi nogle ekstra led, der ryger med her. Har vi det her udtryk, så er det relativt let at bestemme, jamen hvad bliver den afledte af det her udtryk. Og der har vi a0, det er en konstant, så den forsvinder, a1. Når vi differentierer det, så differentierer vi den, der bliver gang på, og så får vi noget med et 1-tal hernede. Og det bliver så bare gange med 1. Så har vi a2, der så bliver gange med 2 gange, og så den her x minus x0, fordi 2-tallet her kommer ned foran. Tilsvarende har vi med a3, der så bliver 3 gange x minus x0 i anden. Og sådan kan vi fortsætte. Og det gør vi også lige for den dobbelt afledte, hvor vi egentlig bare fortsætter med det her. Så a1 bliver nu differentieret væk, så har vi a2. Så det bliver sådan noget med 2 gange a2 plus, og så har vi
3 gange 2 gange a3, fordi 3 tal ned foran, differentierer vi den her del, det er 2 tal ned foran, og så mangler vi parentesen, så x minus x0. Der tager vi 1 fra potensen, så nu er det bare i første, og så plus her. Og hvad mangler vi mere, så har vi den tredje afledte, og så stopper vi der. 2 gange a2, det er en konstant, så den forsvinder, så har vi 3 gange 2 gange, vi kan faktisk godt skrive en her. Det gør mønster, vi skal finde lidt tydeligere. Sådan der. Og så har vi nogle flere led her, hvor alle de efterfølgende led, der bliver der gange x minus x0 på. Så hvis vi har vores funktion p og x, der ser ud på den her måde, og de her krav skal gælde, så kan vi jo prøve at se på, jamen, hvordan kan vi opfylde det her. Så hvis vi har f af x0, og den skal være lige med p af x0, så p af x0, det var bare a0. Så har vi, hvis den første afledte af vores funktion i x0 skal være lige med første afledte af p af x0 her, så har vi, at det bliver 2 gange, undskyld, det bliver bare a1. Hvis vi har den dobbelte afledte i x0, så skal den dobbelte afledte af p i x0, det bliver så den her 2 gange a1. Og vi kan fortsætte med den tredje afledte. Også her i x0, der så bliver 3 gange 2 gange a2. Ja, så langt så godt. Det her kan vi omformulere en lille bitte smule, så vi får at vide, jamen a0, det er lige med vores funktionsværdi i x0. a1 er lige med vores afledte af funktionsværdien, også i det her punkt. a2 er lige med den dobbelte afledte af vores funktionsværdi i punktet delt med 2, fordi vi har det her total, der skal flyttes over, og a3 er så lige med den tredje afledte i x0 delt med 3 gange 2 gange 1, eller vi kan egentlig også skrive gange 1 på her. Og det skriver man så helt generelt, at det endte led an er lige med den endte afledte, skriver man sådan med f opløftet i n, eller parentes n, i x0, delt med n fakultet, hvor n fakultet, det er den her 4 fakultet for eksempel, det er lige med 4 gange 3 gange 2 gange 1. Så nu har vi en måde at konstruere hver enkelt led på i det her polynomie, der skal approximere vores funktion omkring x0. Så lad os lige prøve at se, hvordan det kommer til at se ud. Så hvis vi har vores funktion f af x, og vi har vores x0, så det her polynomie, der approximerer bedst muligt, det ser ud på den her måde, med at vi har funktionsværdien i x0 plus den første afledte af funktionen i x0 gange med x minus x0 plus, og så havde vi den dobbelt afledte i det her punkt x0 delt med 2 fakultet gange med x minus x0 i anden. Og vi tager lige det tredje led med, og så stopper vi der. Så igen den tredje afledte af f i x0 delt med 3 fakultet gange med x minus x0 i tredje. Sådan. Og så har vi en eller anden fejl. Fordi den, undskyld, ikke helt endnu. Så det er vores approximerende polynom med p af x, der ser ud på den her måde. Og hvis vi nu sammenligner f af x med p af x, så ligesom før, da vi lavede en linearisering, så er der også en fejl til overs. Og hvis vi nu lige skriver, at fejlen på sådan et endeordens taleudvikling, hvor vi har taget op til og med 3 i det her tilfælde, eller op til og med n, hvis det er sådan lidt mere generelt, så er fejlen her, så har vi et fint udtryk for, hvor stor fejlen er.
Og det kan vi lige prøve at se lidt nærmere på. Fordi den her fejl i n af t er så givet ved den n plus 1 afledte af vores oprindelige funktion i x0, nej ikke x0, i t delt med, og så havde vi n plus 1 fakultet gange med, hvad var det så, t minus, nu skal jeg lige passe på her, fordi vi har x'er og t'er og alt muligt andet, x minus x0 opløftet i n plus 1, og så det t herover, det var faktisk en fejl. Jeg skal lige have erstattet med et x. Sådan der. Så det vi har nu, det er, at fejlen, vi laver i punktet x for et n-te ordens taludvikling, er givet ved udtrykket her, hvor t skal være mellem x og x0, eller x0 og x. Så det er vores måde at vurdere størrelsen af en fejl på for et n-te ordens taludvikling. Og den ser sådan lidt grum ud, men lad os prøve at se på et eksempel lige om lidt. Så har vi nemlig noget at arbejde videre med. Men jeg skal lige have til at bemærke en ting, fordi strukturen på det her led, det er faktisk strukturen på det næste led, man skulle have taget med i taludviklingen. Og det eneste, man har lavet om, det er, at i stedet for det punkt, man udvikler omkring x0, så er det et eller andet punkt, der ligger i det her fejlled mellem det punkt, man udvikler omkring, altså x0, og det punkt, man prøver at approximere, altså x. Så det er ideen bag de her taludviklinger. Yes. Ja, lad os bare stoppe her. Nu har vi set på alt rigeligt. Der er ikke noget, der siger, at vi skal stoppe, når vi har op til x i tredje med. Vi kan tage lige så mange ekstra led med, vi har lyst til. Og generelt er det sådan, at jo flere led vi tager med, jo mere præcis er vores fejlestimering.